Det er på tid til Open Rewards. Det er torsdag. Full Rewards, fuld lufthavn. Åh! Okay. Salat i lufthavnen. Nå ja, det er rigtigt. Gutter, vi kan simpelthen åbne de her rewards. Rivals. Og så næste torsdag, gutter, så kommer der for første gang røde kort, for første gang Food Champ Rewards. Så lige meget, hvordan vi klarer det. Det handler bare om, at vi skal være der. Og vi skal få det overstået, og vi skal glæde os til næste torsdag. Det bliver rigtig lækkert, for der kommer Food Champ Rewards. Og så kan det være, at der kommer nogle Juventus-spillere. Jeg spiller Juventus, det er Manuel. Kun spiller for Juventus, eller Icons, der spiller Juventus. Juventus er ikke med i spillet. Trøjerne og sådan noget er ikke med i spillet. Men det går nok, gutter. Nu gør vi det her. Gutter, det er blevet tid til at åbne rewards. Og som altid, det er selvfølgelig rang 1 rewards, gutter. Som altid, så kan man se, hvad skal man vælge? Vi siger det her hver gang. Der er altid nogen, som spørger, Draxi, hvad skal jeg vælge? Og gutter, det man skal vælge, det er ikke coinsene. Jamen, det er sikkert at tage coinsene. Ja. Men du har mulighed for at pakke for 5 mil i andre rewards. Så ikke nummer 1, gutter. Men man skal altid tage nummer 2. Mega pack, rare players pack, prime gold players pack. Du kan pakke for 5 mil. Måske pakker du mindre end 65.000 coins. Men altså, hvorfor tage de sikre coins, når du har mulighed for at pakke måske 5, 8, 10 mil. Altså, det skal man altid tage. Og så er der også nogen, der spørger, jamen, hvad så med option 3 her, hvor man får untrader på spilleren? Nej. Prøv at tænke, hvis du pakker en gigamis, og du ikke rigtig passer ind på dit hold, at du ikke er så vild med ham. Han lader sige, at han ser til 2 mil. Så sidder han fast. Så sidder han simpelthen fast. Og det skal man ikke. Den skal ikke sidde fast, gutter. Så altid, og vi siger det hver gang, altid tag nummer 2. Tag de 3 packs, eller hvor mange nu får alt efter, hvad niveau man er på. Tag option 2 altid. Så det gør vi. Man skal ikke tage en trailer på, det er babyagtigt, men man kan gøre, som man vil. Jeg vil altid tage option 2. Sådan der. Mega pack, rare players pack og prime gold players pack. Ja tak. Sådan ser det ud, gutter. Dem skal vi åbne nu. Måske kommer den. Lige meget hvad, så er det stadig mere spændende. Altså jeg vil sige, at prime gold players pack og rare players pack er de 2 bedste packs. Mega pack er den dårlige, så den åbner vi lige først. Held og lykke, gutter. Lad os håbe på det bedste. Måske kommer den helt syge gigamis, og måske gør den ikke. Det gør den nok ikke, gutter, men chancen er der. Vi ser, hvad der sker. Godmorgen til alle. Nu ruller vi det her ost. Jeg har pakket den ordentligt. Kom så. Held og lykke, gutter. Vi håber, at den er der. Den er der ikke, gutter. Men det er også en megapack, gutter. Megapack, det giver aldrig stabilitet, vel? Okay, tak for det, Liverpool. Sådan er det, gutter. Man kan ikke regne med det. Det var en skraldepack. Men det er normalt, gutter. Der er sikkert mange af jer andre, som åbner i dag og tænker, jeg fik ikke noget godt. Hvorfor gjorde jeg ikke det? Det var færdigt. Sådan er det. Chancen for at få noget godt er minimal. Nå, det var den dårlige pack. Megapacken er den dårlige pack. Sådan er det altid. Hurtigt videre. Så tager vi prime gold players pack. Rare players pack, det er 50 gold packen. Den er lækker. Jeg kan ikke forstå, hvor stor den pack er. Men den er fandme lækker, den også. Nu skal der komme en walkout. Hvis der kommer en walkout, så er det rigtig lækkert. Her er lykke. 7-9-13 og ost på kontoen og alt det der. Så kommer den. Så skal den være der, ikke, bror mand? Så skal den lige være der. Så kommer den måske jo, ja. Kommer den? Ups, spængen, det er aldrig godt. Venstre bak. Okay, det er fint nok. Alba er okay. Det er ikke drømmen. Det er ikke drømmen. Men det er i orden. Det er fair nok.
vi kan ikke klage over for Alba gutter. Det kunne være meget værre. Så Alba godkendt. Fint nok, fin workout. Måske kommer noget andet i pakken også. Nej, det gjorde der ikke. Alba, han sælger for, nå okay, 85 plus, okay. 80 plus gutter, det er meget, det er mere end godkendt det her. Det er bedre end forventet, faktisk. Det har faktisk ikke lige regnet med, at han solgte så meget. Jeg har faktisk lige købt ham den anden dag, der var bare så til mig. Så det kan jeg ikke huske. 85.000, rigtig, rigtig lækkert. Allerede der, gutter, jamen, så siger man farvel til de der 65.000, som det var. 65.000, som man kunne have vundet. Allerede der, meget mere værdi. Og det her er ingen gang, hvis man har været heldig. Det her, det er bare standard. Så det er jo lækkert. Rewardsene er reddet. Nu kommer den sidste pack, gutter. Rewardsene er reddet. Vi har tjent over 100.000 allerede. Så det er altid lækkert. Vi kører. 50k-packen, gutter. Held og lykke. Vi har allerede fået det, vi skal bruge. Nu kommer den sidste. Kom så, gutter. Så kommer den måske. Drømmen lever. Drømmen lever. Der skal komme walk-over på den her. Nu må vi se, hvad der sker. Argentina. Det er skidt, gutter. Det er rigtig skidt. Så du kan se, Banega, gutter, det svarer til at få, når man tror, man skal spise Nutella. Og så får man et guld råd, ikke? Åh, det er jo ikke lækkert. Men gutter, det er, hvad det er. Skraldepak. Skraldepak. Men vi fik Alba, gutter. Og jeg vil sige, at mine rewards var faktisk lidt over standard. De var lidt bedre end forventet. Vi fik Alba, gutter. Og det var allerede bedre end de 65.000. Man skal lige tænke på, er det bedre end 65.000? Ja, det er det. Okay, er det det? Jamen, så er det perfekt. Gutter, vi fik Alba. Vi fik en walkout i rewardsene. Det er det, vi har grindet for hele ugen i Rivals. Gratis rewards. Gratis og gratis. Der har været blod, sved og tårer. Så det har vi rewardsene, gutter. Det var sådan, det kunne gå. Det var okay, det var ikke dårligt. Alba var ham, vi fik. Jeg synes, at vi ordentligt kan finde ham. Ja. Alba fik vi, gutter. Godt pakket, han er jo en lækker. Jeg er ikke så glad for ham, han ser det mærkeligt ud, inden han løber. Det ser sådan lidt underligt ud. Men han er rimelig lækker. Og 85.000. Han er faktisk Ramos, ikke? Så hvis nogen har undersøgt, hvem man rigtig rammer. Alba er en rigtig Ramos. Nej. Alba på kontoen, gutter. Og jeg skal tjene en masse coins i dag. Og tjekker lige hurtigt holdet her til sidst. Jeg skal have opgraderet. Nu ser vi lige, hvad jeg opgraderer. Cannavaro. Jeg tror ikke rigtig, jeg kan opgradere. Jeg tror, den er bedre end midterversionen. Virage skal lige opgraderes. Zidane skal opgraderes til det næste. De Pirlo skal ikke rigtig opgraderes. Jeg tror ikke, den anden er ikke rigtig bedre. Måske den er lidt bedre. Den er lidt langsommere. Pirlo kan ikke blive opgraderet. Bardo kan ikke blive opgraderet. Så Brozza kan ikke blive opgraderet, før Prime kommer. Så skal jeg have Dybala og Costa på bænken. Og det er sådan set det, jeg kan opgradere. Så kan jeg købe Henri og Nedved til bænken. Jeg tror, jeg kan købe Henri, Nedved, Trezeguet til bænken. Det er de tre, jeg kan købe. Bænken, Laudrup og Inzaghi, de giver ikke rigtig mening. Så Zidane skal bare opgradere skulder. Han er en smuk mand. Jeg synes også, han er sjovere end Rolet. Rolet er lidt for stor. Så siger du, gutter. Ses i næste uge, hvor der er nye awards. Og i morgen starter Food Champs. Så held og lykke til alle. I Food Champs i morgen. Held og lykke til alle. Der skal ordne rewards. Godt færdigt.